Så vi ser mus. Skal jeg smage? Ja. Ja, vi deler lige en fastelavnsbolle med Mise Mus. Nu har jeg spist halvdelen, så... Så kan du lige få lov til at smage. Jeg tror godt, der kan lide det. Og så Mise Mus. Ja. Skal jeg så lige spise noget af... af nougat? Det prøver jeg lige. Ja. Så. Så er det godt. Det er så ingen af, hva'? Ja, vi siger ikke noget til mor, vel? Nej. Vi holder det fuldstændig hemmeligt. Mumsi, ha? Mumsi.